Hvad så, drenge og piger? Den øvelse, vi skal over i dag, det er en lat row, en chest roller lat row. Den her fra Cybex, noget gammelt udstyr, men er sindssygt fucking lækkert. Hvis man kender lidt udstyr fra Cybex, så kan jeg mærke, det kan godt købe. Var det klasse, så var det klasse. Ligesom Barcelona i de gamle dage. Med MSN, hvis man kender det, så er man gold. Rigtig god, fordi den her, den laver, at din arm, albu, den skubber automatisk. Fordi når du træner lats, når vi træner i rows og så videre, så skal du bare tænke på at trække. Men forestil dig, du skal skubbe din albu ned på hoften. Det er den sindssygt god til. Du kan sagtens finde andre lat rows og nogenlunde lave samme setup. Så det, som jeg rigtig godt kan lide at gøre, når jeg sætter mig op, det er selvfølgelig, at jeg har det inden, men jeg sidder ikke lige på. Hvis jeg kører min venstre arm, så sidder jeg med mit højre bryst, vil nok nærmere sidde i midten frem på din midt, fordi så kan jeg align meget bedre ved at komme ud. Hvis jeg sidder her, så bliver det lidt akavet, lidt skævt. Så jeg sætter mig lidt ud, det passer bedre til den her. Og så drejer jeg mit bryst en lille smule væk, i stedet for ind i maskinen. Fordi det, jeg kan gøre sådan her, gør jeg, at jeg vil kunne få et lidt mere stræk, fordi din lats også hæfter rundt om din ribcage. Udover det, for at få lidt mere bracing point, jamen så tager jeg, hvis jeg kører venstre arm, så tager jeg mit venstre ben op imod for at kunne brace mod det, og så tager jeg min modsatte arm og finder et eller andet punkt af bracing mod. På den her maskine kan jeg gøre det her, og lige den her en tilbage. Og så basically bare, den er så lavet rigtig god til at stupe, men sæt dig ind, sving dig lidt væk, træk ned i hoften, gerne lige holde i sekundens lyset. Så ikke lave sådan en her, men lige hold den nede, så at din skulder ikke lader din skulder vandre frem. Ja, fucking tak og få kæmpe store fucking lats, bro. Hvis du bruger sådan noget, like og følg så mere.